Hej, jeg hedder Lukas. Jeg er den MGP-sang, der handler om, at man bare skal feste og danse. Hej, Lukas. Lukas, du synger i din MGP-sang, at man bare skal danse og fyre den af på dansegulvet. I dag der skal du lave din helt egen musikvideo, og du skal få så mange fremmede med i den som overhovedet muligt. Men det er der jo ikke noget svært ved, Lukas, så derfor skal du få mig til at danse uden musik. Det bliver svært, mand. Og så skal jeg lige huske at sige, at du har kun en time. Godt dækker mig. Det bliver helt vildt pinligt, Lukas. I min musikvideo skal jeg have mindst 15 personer. Altså, jeg vil have børn, voksne, men det jeg godt vil se, det er de gamle mennesker, de skal fandme give den gas. Nu skal vi sgu ud og finde nogen. Hun snakker i telefon, så det burde ikke være en god idé. Vi spørger ham her. Hej, jeg hedder Lukas, og jeg skal være med i MGP. Jeg har en team til at få alle mulige folk til at danse. Ja. Så hvis du gør at danse derovre, lav et dansemove. Det kan jeg ikke. Hvor mange har danset i dag? Nul. Vi lige komme ud og lave det. Du skal bare lave et eller andet og bare stå. Altså, det tager det gør det. Jeg laver sturdy. Jeg get sturdy. Ja, man. Jeg get sturdy. Så det er lige derhenne. Okay, let's go. Oh, sturdy, sturdy, sturdy. Yes, tusind tak for det. Ja, tak. Altså, du gav en fuld gas. Det kunne man sgu se. Hej, vej. Der er kun en time. Hvem skal vi spørge? Undskyld, må vi låne jer? Nej. Hej. Må jeg låne dig? Ja. Det er fordi, jeg hedder Lukas, og jeg skal være med i MGP. Jeg skal få fremme folk til at danse. Det bliver nok desværre ikke mig. Beklager. Der er nogle piger derovre. Lad os lige gå over og spørge dem. Undskyld, må jeg låne jer? Ja. Det er bare, hvis I gør at danse. Det vil vi godt. Der er skru. Nu kan I gøre den her. Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg er ikke så god til at danse. Du skal bare give den gas. Gør det, du vil. Tak for hjælpen. I lige måde. Jeg har ikke lang tid tilbage. Vi er bare nødt til at skynde os. Åh, shit. Dejligt der. Kom, følg med. Undskyld. Må jeg låne dig? Ja. Hej. Hej. Må jeg låne dig? Ja, selvfølgelig. Må jeg godt lige låne dig? Ja. Jeg hedder Lukas, og jeg skal med i MGP. Jeg skal få folk til at danse, og jeg har en time til det. Hvis du gør være med til det, så vil det være perfekt. Ja. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det gør jeg. Vil du det? Ja, det vil jeg godt. Okay. Du skal skynde dig, fordi jeg har kun en time, så fly. Ja, man. Se, det er det, vi kalder god energi. Kylling. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Perfekt. Oh shit, vi mangler altså stadig nogle folk. Det er selvfølgelig vigtigt at sige, at vi fortæller altså for børnenes forældre. Må vi låne jer? Hvem med dig? Vil du danse? Du er super sej, hvis du gør det. Så du skal bare stå her. Vil du? Sej. Må jeg få en high five? Bare dans. Du er super godt klaret. Altså, du var mega god. Synes du, det var sjovt? Nej. Nej. Husker du at stemme på mig? Ja. Yeah. Okay, flot klaret. High five. Jo. Altså, vi har mange unge med, men vi mangler sgu også nogle ældre. Vi mangler gamle bedstemor, for hun er meget erfaren. Jeg har ikke noget ur på, men jeg tænker, vi har 20 minutter tilbage. Må jeg låne dig? Det kan du tro. Hej. Må jeg låne dig? Ja. Jeg har fået til opgave, at jeg skal få folk til at danse, fordi vi har ikke fået en eneste voksen. Skal vi ind og danse? Hej. Vil du gerne have mig til at gøre det, Lukas? Ja. Okay, det skal jeg nok hjælpe dig med. Mange tak. Ja. Er det okay, Lukas? Altså, det er sgu den bedste, vi har haft. Godt. Han er så muttet. Prøv lige at kigge. Kan du vinke? Ja. Vi vil bare finde en med hvidt hår. Vi har kun 10 minutter tilbage. Der er nogen derovre, vi er nødt til at lige at skynde os. Jeg hedder Lukas, og jeg skal med i MGP. Jeg skal få alle mulige fremmede folk til at danse. Vi kunne så får I bare en alderspræsident der, du. Yes. Sådan. Bare begynd med at danse. Sådan. Det var mega sejt. Hvor har du lært alle de der trin? Jeg har gået på danseskole engang. Og pøj, pøj med... Med MGP? Ja, nemlig. Tak. Vi er lige blevet færdige. Jo, mand. Det var så fedt at se folk, de bare har været friske på at bare danse og bare gøre det. Glæd dig til MGP den 24. februar. Indtil da, der kan du altså lige hoppe ind på Ultra på DRTV, og så kan du se alle deltagerne sange.